Godmorgen, og jeg slog mig i røven, og velkommen til den her video. Jeg er trappet, jeg har ikke noget op på. Nå, men vi har lige fået kommet ind på hotellet og lagt vores bagage. Vi er først tjekket ind kl. 3 og kl. 12 nu, så nu vi finder at spise. Det er et ret hyggeligt kvarter, vi bor i, så nu finder vi lige noget. Vi er kommet ind på den hyggeligste restaurant. Prøv lige at overveje det her. 56 kroner for det der bjerg der. Det er altså vildt brunch, jeg har gang i. Det er et godt scoop. Prøv at overveje, hvor hyggelig den her bar er. Det er virkelig det, der er nice ved Berlin. Ej, jeg er altså misundelig på det der. Nu venter jeg på min panini. Det er voldsomt fedt, det der. Ej, hvor lækkert. Thank you. Okay, min ser lidt mere kedelig ud, end det der bjerg, I har kørende derovre. Og så Mike, du på en carbonara? Ja. Lex. Prøv lige at komme ud igennem havelågen igen. Sådan. Der er så fucking koldt, I tror det er løgn. Det er så bævrende isende, det sniver hele kinderne. Nå, vi er lige kommet ind på en mexikansk restaurant og fået en rigtig god tysk øl. Skal du skål? Nej, okay, der er ikke nogen, der kan skåle med mig. Skål. Jeg kigger I, hva'? Hva? Det er ikke en vlog, som I selv filmer. Jeg har fucking meget skum i benen. Puh, er det lidt. Mike, du bliver nødt til at sige noget. Der kommer aldrig nødt til at tage et billede, hvor det bare er. Nå, vi er åbenbart kommet ind på vores hotel, og vi ligger i bed, eller hvad hedder sådan noget, i køjer. Der er lidt panik over, hvem der slipper, og Mike han ligger dernede på den der sorte klat, og så jeg lager vi. Jeg har slået mit hoved en gang. Altså, jeg kan slet ikke finde dig, fordi du er så sort, og gør så ligger nede under mig. Vi har så givet 50 kroner per mand per overnatning her, så det er fint nok. Vi har troet så i receptionen, at vi fik to enkeltmandsseng og så en køjeseng, men altså, det her det er sgu da hyggeligt. Så har vi så også toilet. 50 kroner per mand per nat, det er så billigt, og 40 kroner for flybilletten. Det er sindssygt billigt. Jeg plejer over den på 4 stjerner hoteller med badekar. Mike han råber, han plejer at være på 4 stjerner hoteller med badekar. Ja, vi andre har sgu da også andre præferencer end det her. Gustav, du skal ikke gå over mig. Hvorfor ikke? Ej, ej, det kan jeg så ikke lide. Lad være! Gustav, op med dig, op med dig. Bliv væk. Vi er kommet til Alexanderplads, og nu tror jeg, vi skal over i Dunkin' Donuts og have en donut, fordi det plejer, at det er sådan en tradition, hver gang vi er i, eller hver gang jeg er i Berlin, så skal jeg have en donut. Kommer der tram, så lige pas på. Vi kører noget af, og kommer derop. Der er fucking tog overalt. Åh, der er mange fugle, og der er Jørgensenstårnet. Så har vi fundet sønderen, hvor vi skal ind og have en lille Dunkin' Donut. Kom så, Gurli. Hvad for en fik du? Nutella Crunch. Ja, men det var fordi, jeg troede, hun var én med Nutella. Og jeg fik den, der hedder Nutella Swirl. Nå, der er Nutella i den der. Ja. Nå. Min, der ser sådan her ud. Ej, jeg har vendt den på hovedet. Ej. Du kan godt lade være. Ej, der er chokolade over. Kom nu tilbage med det kamera. Nutella. Det er også godt. Bro. Mhm. Mm. Ej, vil du åbne for mig? Ah. Sådan, Mike. Vi har lige købt sådan en himbærøl her, og den smager bare fucking godt. Har du smagt det lige nu? Ja. Er den god? Ja. Åh, oh, nice. Skål. Ej, jeg har fået sådan en lille lækker chili cheeseburger. Og så er der bare en kæmpe døner, vi bare får gang i her. Det er voldsomt. I spotter bare de gode deals. Jeg ved ikke, om I kan... Ej, slutter du. Jeg har også lavet tænderne. Jeg ved ikke, om I kan høre mig, men vi er på vej på sportsbar. Der er sygt mange biler, der kører derude, så det larmer lidt. Vi har lige fået solidt godt døner måltid. Jeg fik så burger. Mike store ønske at komme på sportsbar, så han fører vejen. Og så er der VM med Danmark og... Hvem er det? Sverige. Det bliver sådan noget nice. Jeg mente altså nice. Jeg mente nice. Okay, prøv lige at fortælle om dem, er det gutter. Jo, vi har lige fået de her drinks, ikke også? To drinks for 6 euro. Det er jo en absurd pris. Ej, der er så meget. Det er crazy. Og to øller hver. Ja, to bajser også. Og så er der... Vi skal ned og have en masse andet, når kampen starter, så vi har lidt drukspil, vi skal spille. Ja, og så er der håndbold der på et eller andet tidspunkt. Og den var vinder. Sådan, okay. Jeg arbejder inden 3 eller 4 dage. Er den stærk? Der er sgu god hjemme, jeg er sindssygt. Der bliver bare gået fuldstændig amok med alkohol herinde. Men vi har heldigvis en masse godt håndbold på skærmen deroppe. Så det er fedt. Hold kæft, I går tæt, mand. Vi kom ud af baren, hvor vi så håndbold, og Danmark vandt. Jeg holder lige nu Mikes burger, fordi han har valgt at pisse over i det der vandfald. Og Gustav sidder deromme bag muren, lige der. Og jeg ved ikke, hvad han laver, så nu står jeg her, helt alene. Og vi skulle videre på natklub. Jeg ved ikke, finde ud af det. Så
Vi er faktisk tilbage på Alexanderplads, der er Primark lige derovre. Som jeg bare så meget skal ind i på et tidspunkt. Jeg elsker Primark. Ej, går de ned i vandfaldet nu? Hvad laver I? Kom så, gutter!